Vi får en skinny walk. Og hvad? Det er fordi jeg spiser sådan en skumbanan. Jeg har købt skumbananer for 20 kroner. Holy Jeg er fucking fed. My little soda pop, my gay as fuck. Jeg tror det. Bro, han reddede den. Hvor er det safe? Jeg har waller. Prøv lige. Den der, det går ikke. Okay. Nej. Vent. Au. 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 Nej. Okay, bro, du er ikke en ulv, my guy. Ah. Holy shit. Fuck.